Det kan godt være lidt svært med få ord at beskrive, hvad det er for noget musik, vi laver i Catbird. Helt konkret så bruger vi jo akustiske instrumenter, men vi bruger også computer og elektroniske instrumenter. Vi bearbejder lyden gennem effektpedaler og looppedaler osv. Catbird har jo eksisteret siden 2003. Vi har udgivet 4 CD'er. Vi har turneret over hele Danmark og i Tyskland. Og nu er vi så nået hertil, hvor vi er blevet til en trio med Bjarke og Billy og jeg. Og jeg vil bedst beskrive vores musik som noget anderledes, drømmende, filmisk popmusik. Men det kan I jo selv bedømme. Nu glæder vi os i hvert fald til at komme ud på jeres skole og spille for jer. Jeg håber, vi ses derude. Hej.